orkestre. Og så håber vi, at alle I, der nu er her, og dem, der kommer, at de har taget deres gode ben med. For nu skal der jo danses. Og det kan være polka, vals, skottis og så til danstopmelodier. Så det skulle jo være muligt for alle at få benene rørt. Så jeg siger i hvert fald hjertelig velkommen til alle jer, der nu er mødt op. Og den første, vi har her på scenen, det er jo Christian Boris. Og hvis det var sådan, at jeg skulle fortælle alt om ham, så ville det i hvert fald mindst vare et kvarter. Og det er jeg ikke sikker på, at han er tilfreds med. Jeg skal prøve at gøre det så kort som muligt. Christian, han er 39 år, og han har spillet harmonika, siden han var 11. Og han har dog altid haft mindst én harmonika, og det var en Excelsior. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, han spiller på i dag. Når han er gået over til fjenden til Brandoni. Interessen for harmonikamusikken og så selve instrumentet, den har han efter adskillige musikere og spillemænd i familien. I 2000, der var Christian ude for en arbejdsulykke. Og dengang, der endte harmonikan med at blive både hans hobby og hans levevej, for han kunne ikke komme ud på arbejdsmarkedet igen. I 2004, der startede han med at samle på harmonikaer, og i 11, der grundlagde han Harmonikamuseet på Fyn, hvor han nu har 1300 harmonikaer. Det museum, der findes på Fyn, det har åbent efter aftale, og der er gratis adgang. Og man kan kontakte ham på et telefonnummer, det kan I få, hvis I vil have det, hos mig. Eller så kan I gå ind og kigge på hans hjemmeside og få nogle flere informationer. Udover museet, så tilbyder han også undervisning i harmonikaspil. Og det er både på aftenskole og privat. Det er for helt nybegyndere, og det er for øvede, og måske lidt mere øvede. Og det foregår i ASO, hvortil han flyttede i 2016. Og som Christian han siger, jeg vil bruge resten af min tid på min store interesse. Harmonika er en hver tænkelig slags. Så vi siger jo, og så kan jeg lige fortælle jer, at hvis ikke I får nok af ham i dag, så kan I høre ham i morgen formiddag i ASO Kirke. Fordi der er det sådan, at der er høstgudstjeneste kl. 10.30. Og der har man byttet orglet ud med Christian Boris og hans harmonika. Velkommen Christian, og så må du gerne have lov til at gå i gang. Mange tak skal I have. Tak for den flotte præsentation. Jeg vil starte med at spille en lille fransk musikvers, som hedder La Belle Vie, i nogle forskellige variationer.
Mange tak for det. Og vi forestiller med en melodi, som de fleste nok kender, en melodi i vores tur fra 1933, der kaldes Hjemmesvans. Mange tak for det. Og jeg fortsætter med en de der flying i tuden. Thank you.
Tak til jer. Vi skal en tur tilbage til Sverige i Vatum. Rosa på vand. Så får I lige et par små tolkærer, det hedder Lykkelig Henrik Tolkær og Finske Tolkær. Thank you.
så skal vi have i gang med lige et par dune, der hedder Love Letters in the Sand. Thank you.
Mange tak for det. Det var som sagt en lille tur til Frankrig. Og så skal vi smutte hjem og himmelstrøg. Fordi at traditionen tro, så plejer jeg altid at spille en melodi for min kone, og det skal jeg selvfølgelig også i dag. Så hun får kaldt det kærlighed. Så skal vi en lille tur tilbage til Frankrig og Charles Trenet med La Mer. Det skal jo ikke være med om. Thank you.
Mange tak for det. Og tilbage til Danmark, og nu så uvandt på harmonika måske som gasolin og kvindevin.
Så er jeg nået til den sidste melodi, og jeg slutter af med en Lucette-version af Under den Hvide Bro, og den må kun vare 2-3 minutter, så det næste hold kan komme på, så jeg skynder mig at spille. Høre en god musik til jeres sild. Men nu kommer der